Og så, det er mig, der Møller. I dag skal vi lave en lidt anderledes video. Fordi som de fleste af jer nok ved, så er der faktisk, så er det nu her, de sælger nytårskort. Og det er juleaften i morgen, så hvis der er noget baggrundsstøj, så er det bare fordi, at vi virker klar til min største fødselsdag. Hun er fødselsdag i morgen, juleaften. Jeg skal vise jer mit fyrværkeri 2016-17. Der er noget brød fra Hjem og Fix og til Hansen. Jeg tror, vi starter med det fra Hjem og Fix. Hjem og Fix, det var lige sådan en lille sortiment, jeg har købt. Eller min far, han har købt til mig. Vi starter ud med 2 pakker Cracking Walls. Knasende kranier, som det hedder den her. Så har vi nogle ildringe. 5 pakker ildringe. 5 pakker. De kommer med i en test. Det er som sagt første gang, vi nogensinde har købt det her fra Hjem Fix. Plejer jeg aldrig gøre. Så har vi så har vi nogle af de store ting her. Vi har den her. Tiskuds. Romerlys. Tiskuds. Det er rød og grøn vin, der er i, af farver. Så har vi nogle knaldkæder. Dem her, dem er der 2 pakker af. Og der er 6 romerlys. Jeg magter bare ikke lige vise dem alle sammen. Så er der undskyld, jeg lukker lige min dør. Det var bare min mor, der snakkede med den lort. Så har jeg kommet til, vi havde nogle Ground Bloom Flowers. 16 styks, ja. De er vist også fine, tror jeg. Så har jeg nogle flowerpots, fontæner. 4 styks. Så er der, jeg tror det ikke, 25 eller 24 heksehyl. Og jeg tror, de går og laver kanonslag. Eller sådan noget lignende. 25 heksehyl. Eller 24 heksehyl, jeg ved det ikke. Så har vi 12 large eller medium heksehyl. Ja, så har vi det sidste her. 12 pakker, eller 12 styks. Hvad hedder det nu? Det hedder faldskærmsraketter hedder det. Det var lige det, hvor jeg manglede. Det er stjerneglimt, de hedder. Faldskærmsraketter. Jeg ved ikke om, jeg tror de er gode nok. Som sagt, det er første gang, vi har købt det fra Hjem og Fix. Så det må vi se efter, når det kommer ud i en test. Men så ses, eller lige om lidt, så skal vi, eller nu skal vi til, det var så det, vi købte i Hjem og Fix. Hvad mente jeg? Jeg ved ikke, hvad jeg begyndte at snakke om. Det var bare lige sådan en lille smule. Jeg kan lige se, hvordan det ser ud. Ja, det ser godt ud. Undskyld, jeg holder for linsen. Så skal vi have, til Hansen. Der har vi en nyhed, en ny ting, de har fået. Ikke Thundershirt, det har de næsten altid haft. Hvor er den sidste pakke? Her. Mega Blitz, ja. Det er bare sådan nogle blitz. Fuck, det var bare sådan nogle blitzlys. Det er 4 af dem i hver pakke, så det er 8, og de koster en 10'er. Det er pisse billigt. Og det er den 23. dag, så det er sidste dag i dag. Det var sidste dag i dag, de solgte nytårskort til rabatpriser. Så har vi i dem her, der er der 24 gram i blitzlysene. Så har vi Thundershots 20 mm. 5 styks i en pakke. 10 styks, 2 pakker har jeg så købt.
De kostede 30 kroner, tror jeg. 20 mm, så det er sgu godt nok. Undskyld, jeg stoppede lidt for lyset. Så har vi crackling balls. 2 tommers, 2 pakker. Pissebilligt. Røgslør. Røgbomber. Om man vil. Så har vi 3 lighter. Pissebilligt, 10 per styk. 3 for 25. Og så skal vi til batterier. Der har vi et Orkan batteri. Yes. 16 skuds. 307 gram. Meteor. Det er et 207 grams. Det er 25 skuds batteri. Så har vi et jordskæl. Jeg skal lige have dem her batterier væk. Jordskæl 24 skuds. Der er 163 gram i. Ja. Så har vi også... jeg kan lige vise jer det. Men jeg kan lige vise jer det. Lige om lidt. Så har vi det her sortiment med cylinderraketter. Jeg ved ikke, om man ser det dårligt, men vi starter ud med 5 astronautraketter, 4 rumraket og 3 satellit raketter, og det er små cylinderraketter, og det hedder Himmelstrøg. Så vi ses lige om lidt. Det var alt for den her video. Hvis I godt kunne lide at se nogle fyrværkeritest, så kan I bare... hvis I gerne vil se nogle fyrværkeritest, så kan I bare lige skrive... Nej, det gør vi alligevel, uanset om der er nogen, der gider at se det eller ej. Så laver vi fyrværkeritest, så... Tak fordi I så med. Hej hej.